Snart Miraculous på Disney Channel. Alle har hemmeligheder, og denne oktober er de for store til at skjule. Phineas og Ferb holder hemmeligheder for deres mor, men Perry har den største hemmelighed af dem alle. Miraculous, de er endelig sammen, men har stadig ingen idé om hinandens hemmelige identitet. Havet er fuld af de mest vidunderlige skabninger, og Ariel er klar til at møde dem alle sammen. Spidey og hans fantastiske venner springer i aktion, men vil de nå at forhindre skurkens hemmelige plan i tide? Nogle hemmeligheder er værd at se igennem hele oktober på Disney Channel. Her er 3 spørgsmål. 1, 2, 3. Første spørgsmål. Ved du, hvor du kan tage på fantastiske eventyr med dine bedste venner? Her. God pointe. Andet spørgsmål. Ved du, hvor du kan have det sjovt med hele familien? Her. Endnu en god pointe. Tredje spørgsmål. Ved du, hvor du kan finde de bedste klassikere fra fantastiske serier? De er kommet. Nemlig i Disney Show. Sådan! Sæt dig til rette, det begynder nu. I dag kl. 17:00 på Disney Channel. Der er ingen tvivl om, at Atlantica er et vidunderligt sted at slappe af. Men hvis du hellere vil have det sjovt, så finder du heller ikke et bedre kongerige. Ariel, Tumle, Sebastian, Kong Triton og resten af vennerne venter på dig i de mest utrolige undervandseventyr. Er du klar? Så gå ikke glip af Ariel nye eventyr på Disney Channel. Den nye sæson af Phineas og Ferb efterlader os med en følelse af... Hvor har jeg set det før på Disney Channel? Lad os finde svaret. Okay, bare gå ombord. Phineas og Ferb minder os om den der følelse af på sommerferie fra skolen. Vi har set noget lignende før. Kan du huske hvor? Drengene og pigerne fra High School Musical startede sommer med masser af stil. Og når vi taler om stil, har du bemærket, at Sharpays stemme minder meget om Candaces? Candace og Tater har noget til fælles. De elsker begge sommeren. Og mens Phineas og Ferb er Candaces værste mareridt, Ja. Du skal se det her nu. så har Tater det lige sådan med sine utallige og underlige fætre og kusiner. Se den sky. Hvor underligt. Hvor har vi set sådan en sky før? Nemlig i Miraculous. Kan du forestille dig, at Perry befriede de akkumatiserede? Og når vi nu taler om Perry, kan du komme i tanke om nogle andre superkæledyr? Goddags, Charles. Det er hamsteren fra Hamster og Grete. Selvom Perry godt nok er mindre snaksalig, men ved I hvad? Sammen! Genialt! Bedstemor Green vil være den perfekte chef for Dr. Doofenshmirtz med den tendens, hun har til at være en lille smule ond. Du har generet den forkerte. Og lad du mærke til det her. Helen og Dr. Doofenshmirtz kunne være den samme person i et andet univers. Tada! En ting er i hvert fald sikkert. Den nye sæson af Phineas og Ferb bringer bunkevis af sjov og ballade Jeg ringer til mor med det samme. til Disney Channel. Nu Miraculous på Disney Channel. Efter pausen, Miraculous på Disney Channel. Daywalker og vampyrer. Nogle styrer dagen, andre hersker om natten. Nu må de slå sig sammen eller bekæmpe hinanden for at overleve. Zombies 4 Dawn of the Vampires. Premiere lørdag den 25. oktober kl. 12:15 på Disney Channel. Skal du bekæmpe en robot? Lave morgenmad? Ha' nyt kæledyr? Så bare lave en trylledrik og håb på det bedste. Nu er der bøvl med tryllestavene. Trylleformularerne modarbejder dig, og ingen ved, hvorfor mor er blevet lilla. Kom med et sted hen, hvor det sjove bliver sjovere hver eneste gang.
Magi efter Waverly Place. Nye eventyr mandag til torsdag eftermiddag 3:15 på Disney Channel. Du ser Miraculous på Disney Channel. Snart Kif på Disney Channel. Vent lidt. Se lige der. Og der. Og også der. Fantastisk. Det er de nye helte og akklimatiserede skurke fra de nye eventyr med Miraculous. Nye eventyr i eftermiddag 4:30 på Disney Channel. Gåsehud. Varulve. Lyn og torden. Og masser af slik. Velkommen til den mest snaskede, ektoplasmiske, gyselige og bedste dag på året. Og velkommen til aftenens festivitas. Jeg er fuldstændig fake Halloween. Oh yeah. Halloween Special starter fredag den 31. oktober på Disney Channel. Du kender sikkert allerede Kif, Disney Channels skøre yndlingsæren. Vi elsker Kif, og vi behøver ikke tænke længe, før vi kommer på masser af grunde til, at hun er så skøn. Ja! Vil du vide hvorfor? Ja! Nu går vi så i gang. Kif er utrolig optimistisk. Lige meget hvor dårligt det går. Eller hvor mange problemer, som dukker op. Hvad var det? Slap af. Det er bare helt naturlige lyde fra Taffelby. Vi må være frygtløse. Så er der ingen tvivl om, at Kif altid vil se den positive side af enhver situation. Ja, det aner jeg ikke. Hun giver altid 100%. Eller nærmere 1000. Hvis du vil have det mega sjovt, så er Kif den, du skal hænge ud med. Hun er altid klar til at give alt, hvad hun kan. Sådan skal det lyde. Når hun skriver sig op til noget og automatisk forvandler en plan til sjov og spas. Kif er fuld af energi. Hun bliver aldrig træt. Eller næsten aldrig. En anden ting, vi elsker ved Kif, er hendes gode humor. Hun er virkelig sjov. Sikke et publikum! Hun er ikke bange for at gøre fjollede ting, der får andre til at grine. Og det er noget, vi elsker. Kif kan finde på at bryde ud i sang og dans når som helst. Og det er så fedt, for når hun er glad, så giver hun os altid hendes største hits. Brød, alt ekstra brændt brød. Jeg skulle have været opmærksom og ikke digtet en sang. Hun er den mest loyale ven, du nogensinde kommer til at møde. Og når det kommer til at hjælpe sine venner, er der ikke noget, Kif ikke vil gøre. Det siger du ikke. Især for Barry. Barry! Hendes bedste ven og sammensvorne siden børnehaven. Du er skat. Sammen er de en uimodståelig sjov duo. Vi kan ikke benægte, at hun nogle gange er lidt dramatisk. Hør det giftige tonefald. Og hun kan nogle gange komme i problemer. Men det er en del af hendes charme. Piger altså, I har hidkaldt a cappella apokalypsens 5. Det vigtige er, at hun altid mener det godt. Kif har et kæmpe hjerte og vil altid gøre sit bedste. Vi kunne snakke i evigheder om alt det, vi elsker Kif for. Kif! Men det er mere sjovt, hvis du selv finder ud af det. Så gå ikke glip af Kifs skøreste eventyr på Disney Channel. Nu Kif på Disney Channel.